What the fuck? The moon? Then... Jeg overvejer næsten at købe det som en anden... Fordi det er sådan, det er sådan meme egentlig. Men... Ej, det er grimt. Og nej, han er creepy. Nej. Det er ikke, man kan få mig selv til at købe umiddelbart. Kan jeg det? Det må jeg lige tænke over. Lige nu der er der på, det kommer også til at skifte, fordi det er fandme også grimt. Ny crew pack, det er 1. april. Watch out for prisen, altså når I ser det her, så er det ikke 1. april mere, så det kan være fuldstændig ligegyldigt, det jeg sidder og siger det her. Der skulle være kommet nye challenges, som jeg tænker, dem er der lige sådan, prøve at finde lidt af. Nok spille lidt. Forage bounce eggs. Og jeg skal på påskeægsjagt, det vil jeg gerne. Okay, så skal man deal damage med shotguns og flyve 20 meter med en kylling. Ja, og man skal fange fisk, camcot, lægge kanue eller selfie stronghold. Det burde også være til at gøre. Så den her, som jeg ikke lige forstår, fordi den har jeg prøvet at klare, men den virkede ikke. Og så fik jeg en big pump i Team Rumble, og så blev jeg ked af det. Væk, hvad det er. Jeg tror ikke lige, jeg skal bruge det her skin. Ja, det der med de her skins, har jeg, lagt med, eller har jeg læst på Twitter. Det er, der er nok en eller anden connection til dem. Fordi den første, man fik, det var sådan en galaxy skin, som folk siger hænger sammen med sæson 3 i chapter 1, fordi det var sådan noget space theme. Og så var den 4'eren, som var superhero og arrow. 5'eren var drift, som også var drift skin. Og 6'eren var lamaen der, som hører sammen med DJ Yonder. Så den her, det er sæson 7. med links. Så hvis det er sådan, det kører, så næste sæson, det skal noget med sæson 8 at gøre. Men hvad var sæson 8? Der var hende der, Lux og Healy. Ej, der kommer sikkert en dum bananskin af det. Nej, ikke flere bananer. Det jeg hørte der først. Næste crew pack er et eller andet bananskin. En eller anden koncept med Healy. Hvad det er, det ved jeg ikke. Men ja. Lad os bare komme i gang. Jeg finder lige et andet skin, der er lidt mere påskeagtigt, og så går vi bare i gang. Jeg undskylder lidt for den lange intro. 3 minutter eller noget, du vil leve, det er måske lige meget. Men ja, sådan er det altså nogle gange. Så må I jo skippe det, hvis det er ikke noget, I gider at se. Men jeg spiller solo i dag. Og det er faktisk første gang, jeg spiller solo i den her sæson, tror jeg. Så det er lidt spændende. Jeg tænker, vi starter med... at fiske. Og så... må vi se? Jeg ved ikke, hvor de er hen. Hvad fanden? Lad det være. Jeg forstår til at tage det skin på allerede, fordi det er kraftigt stort. Men nu har vi det på. Det passer godt til sådan en æggejagt. Ja, jeg ved ikke, hvor de der æg, de er hen. Jeg går ud fra, at de er bare sådan lidt over det hele. Måske. Eller om det er fast et sted, ved jeg ikke. Hvis jeg ikke finder nogen overhovedet, så må jeg jo lige se på nettet. Ellers så regner med, at vi nok finder nogen undervejs. En. Tæller den for 3? Det gør den ikke. Okay, det kunne den ellers godt, synes jeg. What, det larmer da det her vand, er det ikke? Eller er det bare noget, vi lukker ind? Jeg synes, det virker højere, end det plejer. 1, 2, 3... Wait, den talt? Wait, what? Nå, den... Okay, den talte mig for 3, den der. Fordi jeg fangede 3 af dem her. Okay, super. Og her er på æggejagt også. Der er sgu da det ikke her. Eat. Og så får man hoprock-effekten. Ah. Tæller det? Det tæller ikke. Jeg skal måske finde dem på jorden. Det tæller ikke, når han har haft dem i sit inventory, eller hvad? Det synes jeg, det er træls. Status. Jeg har ikke set den eneste person. Jeg har været over i dirty. Jeg er nede og blevet mini-junglecraft. Nu er jeg heroppe. Jeg har ikke set nogen æg, og jeg har ikke set den eneste kylling. Jeg er ikke helt tilfreds. Det ville være meget pænt, hvis jeg ramte mit pumpskud der. Ja. Nej! Wait, hun har kraft nogle fisk, så hun fik så meget lige så hurtigt. Ej, jeg skal, okay, jeg skal lige godt mærke, at jeg skal lige i gang. Men hallo!
Kyllinger, de plejer at være over det hele. Men apropos æggejagt. Er det noget, I gør? Fordi jeg ved, at der er nogen, altså det er sådan... Vi har aldrig sådan været på æggejagt, når det har været påske. Der er mange, der sådan, så bliver gemt æg rundt omkring i haven, eller... Man kan vist også til sådan nogle event, for at forestille mig, hvor det er, at der bliver gemt æg. Vi har bare sådan, vi har fået et påskeæg, og så har det været det. Altså... Jeg ved ikke, hvor meget påskeæg der over det. Fordi... Jo, der, vi mener, der fik vi chokolade. Nu får vi bare sådan brus med et eller andet blandet slik, solo og sådan nogle ting. Det er også meget god, men... Jeg har aldrig lige været på æggejagt. Altså, uden bare at føle, at jeg var elendig til at finde æg. Fordi, altså, jeg ser ingenting. Nothing. Hvorfor er der ikke nogen kyllinger? Eller ikke? Altså, jeg tror, efter det her game, der går jeg sådan, at jeg finder et map over, hvor de æg er. Jeg er ret sikker på, at kyllingerne kan være over det hele. De gider bare ikke. Altså, de gider bare ikke vise sig. Altså, fordi, at raptors og sådan noget, de spiser dem. Måske. Njum. Det skulle han ikke være en del af. Jeg spiller som en bot. Men nu går jeg altså ud og finder ud af, hvor fanden de der fucking kyllinger der, de er henne. Fordi... Er kyllinger æg? Fordi jeg har ikke set en eneste ud over ham der. Som jeg ikke kunne dække talt. Det kan være, det bringer held der. Lige siger til spillet, at vi leder efter æg. Så må der jo være nogen. Kæft, den der kyllinger er dumme. Prøv at se, det er jo fordi, den falder igennem. Det er jo det samme med æg. Wait, når det er den, der sagde sådan. Der er sgu da en æg launcher. Det vidste jeg ikke, der var ting. Nej, der er en eller anden herude. Og han tager æggene. Fordi jeg skulle... Are you kidding me? Oh my god. Så er det sikkert taget alle æggene. Så er derfor, der er ikke nogen æg. Fordi der nu bare lander direkte på dem, og ikke går for nogen våben. Altså... Det er bare en rigtig dårlig æggejagt. Det er det altså. Jamen, så googler jeg da igen. Der var en derovre. Ja, det er nok... Det er snipet her. Nej. Eller en kylling kunne også hjælpe på det. Jeg har ikke set en eneste kylling. Der er æg. Ja da. Der er jo æg her. Ja da. To, hele to æg. Så mange er vi. Åh. Var klar den første stage. Wait, hvad er det der her? Bunker jo. Ej, når ham så jeg et andet sted engang. Det er ikke her, jeg mødte ham der. Det kan vi da godt. Og den er langsom at springe selvfølgelig. Ah, den er faktisk ret dårlig, tror jeg. Sådan. Raptor, no. Okay, den, okay. Så det virker som, den er lidt dårlig faktisk. Fordi den er så langsom. Skal jeg virkelig nakke den? Okay, den har den ikke en anden farve, den der? End den anden, jeg har set. Jeg synes, den anden var mere orange i det. Okay, hvis I... Så er det sjæle. Kig væk. Ja. Måske ikke. Kan jeg nå at tæmpe dem begge to? Nej, vent lidt. Vent lidt. Ja. Okay, nevermind. Jeg har dem begge to. Let's go. Ja. Okay, de angreb ikke hinanden. De er jo for langt væk fra hinanden, tror jeg. Jeg skal have nogle mats. Hey, kylling. Yes. Kom her. Okay. Jeg skal flyve 20 meter. Hvor meget... Den tæller vel under. Ja. Raptors, der er mad. Eller ikke. Nå. Alle er værd. Jeg gør der ingenting. De gør der måske noget. Værsgo. Vil I have mad? Ja. Nej, kom tilbage. Ja. Så må I være med, så svært at finde, jo. Hvorfor synes jeg, det er sjovt? kom så, Raptors. Jamen, nu. De gør ingenting, dem der NPC'er der. Jamen, I skal igennem. I skal bruge døren. I kan ikke smadre den der væg. Hvis jeg nu stiller mig her, er de så glade, når de skal komme ud. Kom så. Og de smadrer den der væg. Det kan de selvfølgelig godt. Jamen, se. Han er meget klogere end den anden. Sådan, han. Jamen, det er også godt på noget her hver gang, men. Ej, det er det ikke. Det er faktisk ikke godt. Kom så, this way. Hvad er æg? Let's go. One. Two.
Og 3. Den er ikke gang på kortet, den her, tror jeg. Det er lige ved næste zone, siger. Jeg skal passe lidt på, med at få i overvandet. Fedt. Wait! Nej. Uha, for... Jeg er tilbage. Don't body. Get him! Get him! Sådan, drengene. Han er godt loot. Thank you. Tame, jeg er allerede... Skal jeg tame ham igen? Er vi... Wait, kan de ikke lide mig mere? Nej. Hvad har han gjort, ham der? Ikke lige... Hey. Kan du... Nej, det... det synes jeg er træls, det der. Jo, de match. Og der ham. Som meget gerne vil på mig. Det er fint. Altså, vi fik halvdelen af vores æg til den første stage, og så er der vist 4 eller 5. Så det kommer til at tage lidt tid. Men den er der heldigvis bare på, så det er sådan en, hvis jeg skal spille med nu for eksempel. Nu skal jeg hunt en chicken. Betyder det bare, at jeg skal nakke en, eller hvad? Fordi det kan jeg i hvert fald godt finde ud af. Igen, hvis jeg finder dem. Det er lige det, der er. Headshots with rifles. 10 styks. Uden det tæller nok også på NPC'er. Altså, det er alt faktisk sidst, der jeg gjorde det her. Jeg kan bare lige så gøre det her valg op inden. Du kan også lige få et nummer her. ja, fint. Bare pop mikrofonen i halsen. Det er sådan en beatboxer. Kæft, en fest. Okay, det er kun en, det er ikke en big pump mere. Og det skal med rifles. Jeg har en hat. Jeg stod, det skulle være med en rifle. Og så løber jeg rundt med næsten. Og A'eren ligger der. Ja, bliv lige der. Jeg tog lige dem der. Hvis de tæller igen, det ved jeg ikke, om det gør. Det gør det ikke. Super. Uff. Ræg. Æg. Det er max. Jeg tror... Jeg ved ikke, hvorfor det... Hvorfor... Jeg ved ikke, hvorfor det er bilen stå, egentlig. Crafter vi lige. Men jeg skal lige snakke med min gode veninde herinde, du. Lad nu lige være. Tak. Det skal ikke lige... Jeg skal så langt der, så skal jeg lige stille og roligt. Jamen, jeg skulle snakke med hende der. Jeg ved ikke, hvorfor jeg skulle snakke med hende. Det var sådan en quest. Men den gav ikke sådan noget X-base. Jeg tror, det er sådan en anden quest. I don't know. Nej. Den tæller stadig ikke. Super. Wait. Jeg rammer mig selv. Hvordan rammer jeg mig selv med dem der, når den har 2 OP? Hvordan rammer jeg mig selv med dem? Ja, hvor... Det står jeg ikke. Nå, okay. Er det også træls? De hopper selvfølgelig tilbage, I guess. Ej, det var jeg ikke lige klar på. Æg. Go. Jeg har fået pickaxen. Som er med duelige, som jeg lidt ligger ned. Men den er gratis. Så skal vi have fundet os en kylling. Åh, nej, ja. Men der er flere æg her. Der er ikke nogen at lande på. Jamen, tager vi det også lige så. Men der er 4 æg her. Okay, det var nemt. Der er 2 her. Så er der en til transport også. Hej. Min ven. Jeg gør ingenting. Bare roligt. Jeg kunne aldrig finde på at gøre noget ved kyllinger. Aldrig. Wait, er man ikke blevet langsommere med dem her? Eller er det indbildning? De rapper stadig lige så godt, men jeg føler mig, som om jeg er langsommere. Fish egg. Flere. Wait. Det var sneaky. Hvordan?
Wait! Kan, hvordan fanden kan en vokke komme igennem poop? Det synes jeg er træls. Det synes jeg. Træls det med headshots. Nej, det gjorde det ikke. Jeg kunne da skyde på de her dumme raptors, for jeg tænkte, det er ikke, de er ikke dumme, de her søde. Men jeg tænkte, det kunne til... Ej, men altså... Skal det virkelig være på players, mand? Så skal jeg have en normal AR, så det bliver sådan noget endgame noget. Gå ind i Team Rumble, får 10 headshots. Fordi der er lige må jeg have normal AR eller ej, for så... Altså, man respawner. Så tager vi lige den her på, så jeg kommer til at fortryde. Og så næste... Den klarer vi. Ja. Yeah. Åh, så tæt på næste level. Ej, jeg er ikke lige fan af de her pickaxes her. Det er... Nej, det er ikke lige mig. Jeg prøver at snakke med hende igen. Great. Headshots. Nemt. Aspire. Continue. Accept. Continue. Vi skal starte artifacts. Så det var 0 headshots. Jeg ved ikke, hvad de artifacts er. Det er nok ikke vigtigt. Vi skal... Ja, jeg skal lige lave en normal AR, lige få de sidste headshots, og så er vi tilbage i de normale games. Vi er tilbage! Jeg har munden fuld af gris. Jeg er glad for at tage den af i timen, for det var en træls challenge. Det var sådan noget med, at... Hvis man ramte 2 headshots lige i træk, så talte den kun for en. For hende der jeg landede på i starten, for at skulle snakke med hende der karakteren. Den talte kun for en, så jeg ramte hende 3 gange. Så man skal sådan skyde på headshots, vente lidt. Det var lidt, eller noget for at gå derinde. Nu skal vi... Deal damage inden for 20 meter med pistol. 500. Så skal vi have en god pistol. Se, det er jeg ikke regnet med. Ja, hun havde den der, men det skal jeg selvfølgelig... Oh my god. Ja, vi prøver bare igen så. Ah, der er hæk. Det var ikke meningen. Ah. Så. Gør vi det. I virker nok ikke på dem her, vel? Mate, jeg gør der jo næsten ingenting. Nej, det gør det ikke. Jo, det gør det sgu da. Okay, så er der ingen grund til... At have dem herude, så jeg bare skal nakke dyr. Okay, jeg var måske bare ikke inden for de der meter så, I guess. Jamen, det var meget nemt så. Så er faktisk spild af tid, at jeg brugte dem her, hvis jeg bare kunne gøre det der. Meget bedre. Jeg tror også, at min ult har nogle anger issues, fordi han... ...hører sgu da hele tiden, og... Jamen sådan, så kom der ud. Altså, jeg har haft en raptor engang, der godt kunne få noget at bruge en dør. Så havde jeg så også en anden en, der ikke kunne, men... Stadig. For helvede da. Jeg er lige ved at lave noget her. Det er han fuldstændig glad med. Jeg glemte ikke, at han er her. Det er uheldigt. Jeg skyder bare ikke, at det gjorde meget forskel, fordi så meget damage, så det er ikke gjort. Fuck, jeg fik et chok! Ej, ja. Den sidste challenge, og en semi-OK. Ikke hånd. Hvad skal vi? Jeg skal nakke Raptor, Zenith eller Blackheart. Okay. Jeg ved ikke, hvor Raptor er henne. Det er nok nogen af jer, der ved. Jeg ved, Zenith han er ved værstationen. Blackheart han er her. Får lov til at hotdrop? Jo, lad os... Nah, jo... Jeg prøver at lande ved the station, det kan jeg bedre lige lande faktisk. Raptor, hvor fanden er han henne? Ham tror jeg ikke, jeg har set. Ej, jeg hovede ham i min bog. Det må jeg ikke se. Raptor, han er der. Han er ved crash site. Jeg tror faktisk, at jeg har fået Big Pumping Geast.
Han nader fandme. Og han nejen det. Han er med, jeg vil regne med. Hvorfor er jeg lige noget skjold, inden jeg dør? Oh fuck, der er en her! Nej. Det... No. Jeg får bare chok hele tiden. Hvad er det? Jeg spiller ikke et gyserspil, jeg spiller da Fortnite. Kæft, folk er nogle sneaky bitches. Jeg kan jo lige tjekke om æggene her, de er blevet spist. Det er de ikke! Det er de ikke... Ja, undskyld. Okay, så er der tre her. Der er fire. Okay, så er vi færdige med anden stage. Det er nice. Og der er en DR. Okay, så synes jeg faktisk, det er et succesfuldt æggejagt, at vi har klaret to stages. Der er sgu da også æg her, hov. Jamen, altså, jeg sagde, at jeg havde lige fået nok, men hvis jeg lige vil komme forbi dem, så kan vi jo lige tage dem. Man kan også bruge dem til at rotere med, jo. Der er også en bil. Det er sundt at gå, eller oppe, eller... Der er flere æg her, what? Okay. Det er jo et godt sted, så. Hoppede jeg lige på mig selv? Wait. Jeg må selvfølgelig ikke engang pickaxe. Jeg tror aldrig, folk finder ud af, at jeg er en kasse. Jeg er på døren. Jeg kommer ind i døren! Du har ikke lige lavet... Dian, der har været her, du har ikke lavet... Du har simpelthen lavet begge dørs lukket. Jeg går hen til min bror. Selvom når jeg kommer ind, så er han nok ikke min bror mere. Ret gæt. Ja. So sad. Jeg hader at spille, og når jeg smed det. Jeg hader at spille med den shotgun der, og jeg hader at bruge den. Ej, det var stort af mig. Jeg, som sagt, det er ikke lige min bedste dag angående aim. Men, vi fik en masse æg. Jeg tror, vi fik 26, eller sådan noget. Og så får jeg det skin til ham, jeg døde til. Et. Og en anden style til den der. Og... Beanbag. Kæft, han hygger sig. Skin, jeg sådan, glæder mig mest til at få det her ballpass. Det er... Det. Ja. Den synes jeg, der er fed. Jeg kan godt lide den serie der. Den er bare meget clean. De andre her. Den kan man næsten få nu. Kan man ikke, hvis med de andre quests der. Ej, måske ikke. Jeg glæder mig ikke til, at folk bruger med det. Jeg har ikke lyst til at dø til det der. Nå. Men hvis du lide den video, så smid den meget gerne et like og abonner på kanalen. Så kan man stå pris på. Og så må jeg bare have en rigtig god dag og en rigtig god påske. Håber jeg også får nogle æg. Både i Fortnite eventuelt, eller så også i virkeligheden. Nogle påskeæg. Æggebrev, laver man stadig det. Det gør jeg da jo lige, jeg er langt ikke gjort det, så det er ikke engang det, jeg tænker. Nå, ja, kan jeg have det godt? Ej.